Velkommen til Lolland Falsters Lokal TV. Det her er TVM. Vi er klar til fjerde og sidste del af året, der gik 2023. Det skal handle om efteråret, og vi skal rundt på Lolland Falster og se mange af de ting, som er sket. Vores naboer har mistet både, som de arbejder på og arbejder med i mange år, og haft en havn, som er så smuk, som den er, som er totalt smadret. Og derefter skal vi med til en nytårskoncert med Saxkøbing Tamburkorps og Brass Band. Det foregik i Saxkøbing Kirke. Rigtig god fornøjelse. Så er vi klar med sidste del af året, der gik 2023 efteråret. Men vi starter i sensommeren, hvor der blev afholdt Nakskov 4 dage. Det var Nakskov Handel og Erhverv, som stod bag. Det hele fandt sted både lørdag og søndag, til dels på havnen i Nakskov, ved Hestehovedet og på Langeø. Og her ser vi klip fra flere af de forskellige aktiviteter, der fandt sted i løbet af weekenden, hvor man blandt andet kunne komme ud og sejle, både med det gamle dampskib Lady Dora og med postbåden. Den sejlede gratis fra Nakskov Havn og til Hestehovedet weekenden igennem. I den første weekend i september blev der afholdt bilmesse i Nykøbinghallen. Det var samtidig det første officielle arrangement i Guldboksen, som er den nye hal 4. Den blev forleden overdraget til Guldborgsund Kommune, og der skal snart spilles den første håndboldkamp i hallen. Men indtil videre var det biler, som kom forbi i weekenden. 120 af slagsen, men det var ikke det, som man kender ved en almindelig bilmesse, for det var nemlig ejerne selv, som udstillede deres biler, og mange af dem var stejlede. Jamen, det er en messe for biler, som du ikke lige nødvendigvis ser hver dag. Og hvordan er det kommet i stand, at I holder sådan en messe her i Nykøbinghallen? Det var en idé, vi fik, fordi der mangler noget af det her over på Sjælland. Vi er løbet fuldstændig tør alt. Hvis du vil noget i denne her stil, så skal du til Jylland eller Fyn. Så vi har ikke noget herovre, så vi trængte til det. Og det er jo altså private, som udstiller deres biler her. Det er ikke med henblik på salg i første omgang. Altså, der er nogle sælgere imellem, som sælger bilrelaterede produkter, men ellers så er det private, der udstiller deres biler. Jamen, for mit vedkommende, altså min mormor havde jo boblet, da hun var ung, og jeg gik så lidt mere over i amerikanerbilsverden. Og så lærte vi hinanden at kende, og hun ville gerne have boble, og så købte jeg den til hende. Og der kørte jeg stadig amerikanerbiler, men så sidste år, der solgte jeg helt lortet, og så blev det rent folkevogn nu. Efterhånden blev populært at holde ølfester i Danmark. Og i Maribo startede man op allerede i september, selvom man kalder det for oktoberfest. Fra lidt over middag var der ca. 850 glade festdeltagere i Maribo-hallerne. Mange havde klædt sig ud i den tyske nationaldragt og festede hele eftermiddagen og først på aftenen. Arrangørerne af oktoberfesten, som altså fandt sted her i september, er Maribo Bierkomité, som består af Midtlollands Bordtennisklub, håndboldklubben Hunseby Maribo og Maribo Gymnastikforening. Den 5. september markerede man flagdag for udsendte i Bibliotekshaven i Nykøbing. I flere byer markerede man soldater, som havde været udsendt og kommet hjem igen efter missioner i verden. I Nykøbing er det også blevet en tradition ved bibliotekets have, og der var borgmesteren klar til at holde tale. I har været med til at sørge for vores egen sikkerhed her i Danmark gennem jeres engagement ude i verden. I har gjort en helt konkret forskel for de befolkninger, der er blevet fanget i en konflikt, en krig eller et totalitært styre. Traditionen tro blev der lagt en krans ved mindestenen i bibliotekshaven. En sten, som blev rejst for år tilbage. Så er dagens højdepunkt uddeling af børnemedaljer. Og det var borgmester Simon Hansen, som fik lov til at dele børnemedaljer ud. Det går fremad med at få gravet de nye gasledninger ned hen over Lolland Falster. De kommer fra Sjælland og bliver koblet på det eksisterende naturgasanlæg. De skal trækkes hele vejen ned over Falster til Nykøbing og Sukkerfabrikken, videre under Guldborgsund og hele vejen over til Nakskov Sukkerfabrik, hvor man også skal bruge gas. På sigt er det meningen, at der bliver etableret biogasanlæg lokalt, og dermed vil man også kunne transportere gassen den modsatte vej til resten af det danske gasnetværk.
Her ser vi dronebilleder fra Gedser Landevej syd for Nykøbing, hvor vi kan se, at der er gravet ud til rørledningen. Der bliver en udligningsstation på marken ved siden af Gedser Landevej, før røret derefter fortsætter på tværs mod Hasselø, for derefter at gå under Guldborgsund og over til Lolland. Den 8. september var alle sejl sat til en stor indvielsesfest i den nye multiarena Guldboksen. Den ligger umiddelbart ved siden af de tre eksisterende haller, som samlet hedder Nykøbinghallerne. Masser af publikum mødte op, og allerede fra om eftermiddagen var der stor fest for fansene for NFH. Jamen, det der skete, det er, at som noget nyt, så har vi en fanzone. Det har vi aldrig haft før. Vi har en fanzone, hvor vi i dag har haft 110 tilmeldte til spisning. Og på første sal i den store foyer var der sponsorarrangement med over 500 deltagere. Og formanden for NFH, John Breyer, holdt tale. At når vi bliver Danmarksmester næste gang, så kommer det til at foregå her i boksen. Når NFH spiller kampe i Guldboksen, er hallen omdøbt til Spar Nord Arena på grund af deres sponsor. Og det var netop direktøren fra Spar Nord, som fik lov til at klippe den kommercielle snor over og indvie hallen som en håndboldhal. Er I klar? Stemningen var i top, og det var noget af det, som man afventede spændt, om det ville lykkes, når hallen var så meget større end den gamle hal. Og det var ikke til NFH's fordel i første halvleg. Hurtigt kom de bagud og var faktisk helt bagud med 4 mål. I anden halvleg så det ud til, at Skanderborg var blevet kørt mere trætte, og NFH havde fået gnisten tilbage. I hvert fald kom de foran, og resultatet blev en sejr på hele 6 mål. En lørdag i september stod Nykøbing på den anden ende. Fra morgenstunden var der travlt med at stille boder op, for det var nemlig foreningernes dag. I dag regner det ikke. Og det er heller ikke stormvejr. Det er simpelthen det bedste vejr i verden til at holde foreningernes dag. Status på i år er, at det er jo dejligt at møde en masse frivillige fra de foreninger, vi har her. Og vi har jo fyldt gaderne igen, så det er super dejligt. Hvor mange foreninger deltager i år? Jeg tror, det er en 3-4-5 stykker mere end sidste år. Vi er oppe i 150. Jeg har ikke det nøjagtige tal på det, men det er jo rigtig flot og dejligt. En weekend midt i september var der fest og glade dage i Sakskøbing. Der var nemlig Sydhavsøernes Frugtfestival. Vi var med både lørdag og søndag, og her er det lørdag morgen, kort før man skal åbne festivalen. God morgen. Dejlig solskinsmorgen til den 15. udgave af Sydhavsøernes Frugtfestival. Det er nu, vi høster frugterne, både af det arbejde, som hele organisationen bag har lavet, men jo også de frugter, vi kan tage fra vores æbletræer, vores blommetræer, vores solbærbuske. Vi startede med 2 kilo frugt i skålen, hvor vi så regnede med, at det kunne være nok til, at der ikke var en pause, der stod og kiggede i en tom skål de sidste 30 sekunder. Men det bliver at se jo. På en tredje plads med 560 gram, der var det lynge.
med en anden plads på 670 gram. Jamen altså, fællets mindste deltager, og man skal ikke lade sig smide af størrelsen. 670 gram. Og så er der kun en, der kan have vundet showet. Og så skal vi måske lige genoverveje det der med kropsvægten og tyngden og hvor meget man kan magte, for det kan ikke blive til en ny personlig rekord, desværre. Nej, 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 nej. Så starter vi forfra. Ja, det synes jeg også. Men en meget sikker sejr alligevel på 960 gram. Og var det altså, Johannes. Sidst i september meldte byrådet i Guldborgsund Kommune ud, hvor der skal spares i de kommende år. For der skal findes mange penge. Indtil videre er man blevet enige om at spare 110 millioner for 2024, stigende til knap 155 millioner frem til 2027. En af de store tabere i det spil, det var Nykøbing Falster Zoologisk Have, også kaldet Guldborgsund Zoo, som skal lukke til næste år. Ved at lukke Zoologisk Have kan man spare 3,6 millioner det første år, og derefter 7,2 millioner. Også caféerne på plejecentrene, pasningstilbud og driftspersonalet hos Guldborgsund Kommune bliver beskåret. På Kulturfabrikken i Nykøbing lukker man caféen, men selve kulturhuset får lov at fortsætte. Der spares også på tilskud blandt andet til middelaldercentret, vintertjenesten bliver beskåret, og der kommer et nyt koncept for bibliotekerne og borgerservice. Og et af de helt store varmende emner i diskussionen om besparelser var Egnsteatret Masken i Nykøbing, som også stod til at skulle lukke. Det bliver nu besparet med 500.000 og får dermed altså lov at køre videre, men med færre aktiviteter til følge. Måske bliver det Gadeteaterfestivalen, som vi her ser klip fra i år, som bliver sparet væk. Vi talte forleden med borgmesteren, som gav sin forklaring på, hvorfor der mangler penge. Og det skyldes, at vi har flere udgifter til nogle af vores handicappede borgere, til nogle af vores mest socialt udsatte borgere. Vi får flere borgere, der kommer på seniorpension og førtidspension, som alle sammen er med til at presse vores budgetter. Men kan det kun lige præcis være de her ting, som der gør, at der mangler de penge? Jamen det er det. Det er, ja. Altså, der bliver i det her budget omprioriteret over 100 millioner kroner til socialområdet og beskæftigelsesområdet for at få deres budgetter til at hænge sammen. Sidst i september tog TVM på besøg på Bindernes Efterskole ved Rødby for at høre om et strikkearrangement. Sonja, vil du fortælle, hvordan er alt det her startet? Det startede med, at jeg er blevet bidt af at strikke og vil gerne dele min passion med andre. Fordi at det at strikke, det giver mig meget livsglæde, og når jeg deler min livsglæde med andre, så håber jeg på, at det kan smitte af. Så arbejder jeg jo her på Bindernes Efterskole, og havde muligheden for at kunne låne den lidt her i sommerferien. Og så tænkte jeg, sådan en højskole, det kan jeg jo også lave. Så det var lidt startskud til, at det blev det her strikke-retreat. Men derhjemme i min by Nykøbing, der har jeg garnet Libetum, som jeg startede op, fordi jeg manglede nogen at strikke sammen med. Og så gik jeg sammen med en, der havde gæst nede på skibet, Maritima, og så startede vi der. Efterfølgende så er jeg gået i land og har lavet garnet Libetum, hvor vi holder til ude i Kiko. Og der mødes vi nogle gange om måneden og strikker og hygger og har foredrag og forskellige arrangementer. Før så vi, hvordan guldboksen i Nykøbing blev taget i brug af NFH håndbold og indviet til sportslige arrangementer. Og i starten af oktober var det så børnenes tur. Det store halvkompleks skulle indvies for børnene med en masse familieunderholdning. Det hele startede med Katrine, der er kendt fra Ramasjang og Lille Nørd, bød velkommen. Hun præsenterede borgmester Simon Hansen, som skulle klippe den røde snor. Derefter gik det løs med et blandet underholdningsprogram. Først var det Hugo, som kom på scenen. Og det, som måske trak allerflest mennesker om lørdagen, det var Onkel Reje. 2500 børn og voksne havde hentet gratis billet på nettet for at opleve Onkel Reje, kendt fra Danmarks Radio. Jeg må stå her og skal synge og danse alt muligt. Det kan vi ikke. Det er en fad. Derefter fortsatte showet, blandt andet med Katrine, som sang en sang.
Klokken 3 sluttede showet om lørdagen, og så var man klar igen søndag klokken 10. Malene fra Sukkerchok bød velkommen, og så var det formand for kultur og fritid, Ole K. Larsen, som skulle holde tale. Og vi vil gerne skabe rammerne på det, som vi sådan med måske et lidt politisk fancy udtryk kalder det gode hverdagsliv. Er der nogen børn her i dag? Tak, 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 tak. Og endnu en gang skulle den røde snor klippes, og det fik børnene lov at hjælpe med. 3, 1, 2, 3, sådan. Tusind tak. Tak for hjælpen alle sammen. Og så fortsatte søndagens program blandt andet med en flot gymnastikopvisning fra Torby Sundby Gymnastikforening. Så er vi kommet ind. Den 1. oktober 2023 fyldte Lolland Falsters Folketidende 150 år. Det blev markeret lørdag den 30. september på torvet i Nykøbing. Jeg står nu her med en avis i hånden, der i morgen er udkommet i 150 år, 45.000 gange, siden den første gang kom på gaden i 1873. Fantastisk, at så mange mennesker er mødt frem for at fejre Folketidende. Det er vi rigtig glade for, det er vi meget beæret over. Kære alle sammen, velkommen til torvet i Nykøbing. Man ved jo, hvad der kan ske, når man giver en mikrofon til en politiker. Men bare rolig, jeg skal nok gøre det kort. For sikkert et fantastisk program. Gennem 150 år har Lolland Falsters Folketidende givet os noget at tale om sammen. Avisen har bragt os nyheder fra vores egen, fra Danmark og fra det store udland. Jeg er meget, meget spændt. Det er jo ikke det samme, som jeg har oplevet afsløringer mange gange. Men der var det borgmestre, for eksempel, hvor man vidste, hvilken person man skulle se. Men I ved jo ikke, hvad der kommer her. Formand Lars Wiesfeldt har lov at afsløre billedet. Melder ved. Den sidste weekend i september var generelt en travl weekend. Her er vi med om fredagen, hvor der var kulturdag i Nakskov. Det her, det er Nycirkus, som foregik på Axeltorv. Også i Tropehuset var der aktiviteter i forbindelse med kulturdagen. Jeg har udstillet her tidligere for nogle år siden, med nogle blade, der hang her rundt omkring i det grønne. Og så fik vi tilbudt, at vi kunne udstille her, og det synes jeg, det er jo sjovt at komme ind i et tropehus. Tilbage på Axeltorv var der også masser af aktiviteter. Blandt andet bokseøvelser. Det var foreningen Step One, som stod bag. Og så holdt de fleste af museerne i Nakskov også åbent i forbindelse med kulturdagen. Også i Nykøbing var der tryk på kulturen fredag den 30. september. Der afholdt man kulturnat. En lørdag i oktober var der lagt røde løber ud og sat flag op ved Skomagerens Hus i Rødby. Værestedet under Lolland Kommune, som skulle afsløre et kunstværk. Et vægkunstværk, som husets brugere selv har været med til at lave. De hjerteformede blade repræsenterer årstider og kærlighed. Og for den stærke tagstamme, som har været et faldeværk, blomstede kunstværket borgerne har selv fundet på, i den egen kredsesprog. I dag skal vi afsløre et kunstværk lavet af mange små billeder af forskellige brugere her på Skomagerens Hus. Temaet for mosaikken har I fundet ved at lave en brainstorm om, hvad stedet her betyder for jer. Wow.
I efteråret 2023 meldte Guldborgsund Kommune ud, at nu var man klar til at gå i gang med udviklingen af Nykøbing Havn. Og et af de første projekter er den gamle markedshal, som nu skal sættes i stand og bruges af borgerne. Vi talte med programchefen om, hvad det skal bruges til. Det kan være foreninger, der har brug for et foreningsrum, nogle lokaler i forhold til det. Der kan være, der er nogle pavilloner inde i markedshallen, der kan være til rådighed for nogle startups firmaer. Der kan være nogle små kunsthåndværkere, som har brug for lokaler at arbejde med det. Der kan være nogle billedkunstnere, som gerne vil have et atelier i sådan et fint område. Og ja, det er kun fantasien, der sådan sætter grænserne. Men vi har behov for at finde, hvem er det. Det andet element, vi gerne vil lave, det er en brugtrappe op ved Bastebro. Det tredje element, det er cykelgangbroen, vi gerne vil lave. Og det fjerde element, det er den her brugborg, der går parallelt, altså en slags bro, der går parallelt med havnekajen, der hvor de nye boliger kommer til at gå helt ud til vandet. Nu skal vi til Idestrup Forsamlingshus, hvor Idestrup-dilettanterne har travlt med at øve på forestillingen Andersen på Klods. Det handler faktisk om sådan en lille teatertrup, ligesom os selv. En lille dilettantforening, hvor at, man jo normalt spiller de her dilettantstykker der, som man plejer. Man leger et, og så kan man se det. Men denne her gang, der har vi jo fået en ny instruktør, og han er simpelthen, han synes simpelthen, der skal tilføjes noget godt, noget nyt, hvad skal man sige, der ligger lidt højere i værdi, altså hos publikum, de skal virkelig have noget godt at se på. Det er som en mig, der i al beskedenhed har skrevet. Jamen altså, jeg spiller jo H.C. Andersen, eller i virkeligheden så er jeg skoleinspektør Bendiksen, som Bjarne Bendiksen, som har skrevet H.C. Andersen om på vers, og det er jeg meget stolt af. I oktober blev det meldt ud, at Visit Lolland Falster trækker tilskuddet til de fire eksisterende turistkontorer og fire turistcaféer på Lolland Falster. Turistinformationerne skal over på digitale platforme, og derudover vil man finde 30 samarbejdspartnere inden for erhvervslivet, som skal varetage turismen. Ja, men jeg er simpelthen i chok. Det er simpelthen så tudetosset at lukke alle de professionelle turistinformationskontorer. Vi har også de her infokaféer, hvor folk i mange, mange år har serviceret turister, og især vores tyske turister, som bliver, hvor mange af de ældre simpelthen ikke er digitale endnu. De er bagud i Tyskland, og det er jo dem, som vi virkelig kan tjene penge på at servicere her i vores kommune. Beslutningen om at spare tilskuddene til turistkontorerne blev meldt ud på en pressemeddelelse, der blev sendt fra Visit Lolland Falster, hvor destinationschefen hedder Lindy Køller. Der står jo ikke, at vi lukker turistkontorerne. Vi kan jo kun snakke for de turistkontorer, vi selv driver. Mm. Og det er rigtigt. Dem har vi valgt at lukke, og det er altså de to i henholdsvis Majbo og Nakskov. Men de andre, altså infokaféerne og de andre helt også åbne turistkontorer, blandt andet det her i Nykøbing og på Marieløst, der går vi jo nu i dialog med dem, som vi aftaler med, for at se, hvordan kan vi eventuelt samarbejde fremadrettet. Visit Lolland Falster har efterfølgende været i dialog med de lokale turistkontorer, hvor nogen på alternativ vis kan køre videre i 2024. I efteråret afholdt Guldborgsund Ungdomsskole GPS-LAN, et arrangement, hvor børn og unge kan mødes for at dyrke deres fælles passion for e-sport og computerspil. Jamen, jeg synes jo, det går rigtig godt. Vi havde lidt tekniske problemer i går med Levant, der kom ind på skolen, men ellers så går det rigtig godt, og der er en god stemning, og det hele det kører. Hvis du er under 13, skal du have en værge med, og ellers så kan du deltage. Ja, og der er ikke nogen overbegrænsning på. Der er turneringer i forskellige spil, blandt andet FIFA og CSGO, eller det skal jeg passe på, nu hedder det CS2, tror jeg det hedder, eller GO 2, tror jeg det hedder. Hvor meget arbejde ligger der i at sætte sådan et LAN herop? Altså jeg vil sige sådan, jeg starter allerede onsdag og er klar til at køre fredag, så der ligger mange timer i det.
at slæve borer frem og række en masse strøm til og sådan noget. Så jo, der er noget arbejde i det også med at rydde op bagefter. Men det gør man jo gerne, når folk er glade bagefter. Igen en hel uge blev der afholdt håndarbejdefestival Maribo Craft Days. Flere forskellige steder rundt om i byen har håndarbejdet været i højsæde. Det var helt unikt, at vi har en lille domkirkeby med omkring 6.000 indbyggere, hvor der er 5 håndarbejdsbutikker. Og jeg har altid sagt, at livet var for kort til at strikke strømper, jeg gør det ikke. Men så kom jeg på andre tanker, fordi at jeg skulle til at strikke efter engelske opskrifter. Og der fik jeg et godt råd, der sagde, strik en strømpe, fordi der er meget teknik i en strømpe, og der er ikke så meget pil op, hvis man har lavet fejl. Jamen, jeg sidder og maler forskellige akvarelmotiver. Det er primært blomster, men jeg har også i dag forsøgt mig med at male træer. Altså, jeg har jo længe gået og kigget på det der plankeværk, som bliver i mere og mere sørgelig forfatning. Og så her i løbet af Craft Day, så sad vi sådan ligesom og tænkte, hvad skal vi denne her gang? Sidste gang blev der jo lavet et gavlmaleri op ved torvet. Så spurgte vi de voksne, om vi måtte. Og så sagde de, det må I gerne. Og så gik vi i gang med det. Og så valgte vi så også at male det i Lolland Kommunes logos farver. I starten af november var der storm over Danmark. Også over Lolland Falster. Her er vi i Gedser, hvor stormen tog en ordentlig luns af sydspidsen. Her kan vi se, hvordan jorden er skyllet i havet og har blotlagt hjørnet af marinestationen og kælderen under. Det betyder nu, at man har lukket for marinestationen, hvor der ellers var en fotoudstilling i gang. Kommunen skal nu inspicere området og finde ud af, om det er sikkert at bevæge sig i området, hvor trappen også er styrtet i havet. Her er vi i Nakskov, hvor man lørdag formiddag også kunne inspicere skaderne. Der var stadigvæk flere veje ved havnen, der var oversvømmet, ligesom vandet stadig stod højt i lystbådehavnen. Men der var ikke sket nævneværdige skader på området omkring Nakskov Havn. Til gengæld gik det hårdt ud over østkysten på Falster, specielt ved Hesnæs. Diget, hvor vejen går til Hesnæs, blev simpelthen oversvømmet, og vandet brød igennem og oversvømmede den eng, som ligger bagved. Og der var blandt andet nogle køer, der måtte reddes. Her kan vi se, hvordan vandet igen lørdag trækker sig tilbage fra området. Mange borgere valfartede til Hesnæs om lørdagen for at se, hvor slemme skaderne var. Det gør os enormt ondt at se, at vores naboer har mistet både, som de arbejder på og arbejder med i mange år, og haft en havn, som er så smuk, som den er. Som er totalt smadret. Ja, har stort set ikke sovet i nat, fordi vi hele tiden har været nede og se, hvad der skete, og det er jo katastrofalt, altså alt er ødelagt. Og nu skal vi længere ned ad østkysten på Falster til Marielyst. Der havde man nemlig sikret sig på forhånd ved at sætte nogle store sandsække i de nedgange, som er til stranden. Og ellers er der jo dige på hele strækningen, som forhåbentlig skulle holde. Og det viste sig også at være tilfældet. Vandet kom helt op på forstranden og hen over det forreste af diget, men ikke op til digekronen, som altså modstod de store vandmasser. Jamen, det der først og fremmest er sket her langs hele strækningen, det er, at der er blevet spist store sandmængder af selve klitten. Og klitten er jo det første og væsentligste forsvarsværk mod havet. Men heldigvis så holdt det hele jo stand, og der er stadigvæk de fleste steder meter at give af i en ny dårlig vejrsituation. Det, at der er blevet spist så meget, jamen måske er det lidt en overraskelse, hvor meget der er blevet spist af selve klitten. Men dybest set så er det forventeligt i sådan en vejrsituation. Og uden at vi har truffet nogle beslutninger, så tror jeg, at vi bliver nødt til at sandfodre igen først i det nye år, for at kunne stå imod en fremtidig vejrhændelse, som den vi så forrige fredag. Og nu kommer der ekstra fokus på kystsikring. For i mellemtiden har Digelaget indkaldt til møde om kystsikring i Væggerløsehallen, nu på lørdag den 27. januar kl. 10. Her er vi i Nysted Havn. Hele havneområdet blev oversvømmet. Den lille restaurant og café kunne heller ikke i sidste ende modstå vandmasserne.
Man havde ellers sikret sig både med plankeværk, presenning og sandsække, og ejeren af caféen havde endda indkøbt en watertube, som skulle være medvirkende til at holde vandet ude. Her er vi lidt uden for Nysted ved Skansen, hvor oversvømmelserne også var markante. Og her er vi ved Kunstmuseet ved Fuglsang, hvor himmel og hav fredag eftermiddag stod ud i et. Det her det er vandet i Guldborgsund, som langsomt bliver presset ind sydfra. Selve Kunstmuseet tog ikke skade, da det ligger højt placeret. I skolernes efterårsferie var der masser af aktiviteter rundt omkring på Lolland Falster. På torvet i Nykøbing har man samtidig fejret Halloween. Og det hele kulminerede med det store loppemarked tidligere på ugen. Børn kunne få en stand, og det var der over 70 børn, der gjorde. Man kunne sælge sit gamle legetøj, tøj, sko, rulleskøjter og hvad man ellers havde, som man ikke kunne bruge længere. Også i Gedser skete der noget i efterårsferien. Den store redningsopvisning Blå Blink blev afviklet igen efter nogle års fravær. Beredskabsstyrelsen og andre redningstjenester viste deres isenkram frem og fortalte om materialet. Og der var flere forskellige opvisninger. Borgmester Simon Hansen holdt åbningstale. Rigtig hjertelig velkommen til Gedser. Mange af dem, der er her i dag, er her også helt frivilligt. Når vi andre de går på arbejde hver eneste dag, men når vi andre vi går til fodbold eller tager en løbetur i skoven eller sidder derhjemme en god lørdag aften med rødvin og spiller kort med vennerne, jamen så er de her mennesker altså bare på arbejde med deres fritidsbeskæftigelse og ude og sørge for, at vi andre har det trygt og med til at hjælpe os. I efteråret var der åbent hus på byggepladsen ved Guldborgsund, hvor man skal bygge togbroen mellem Falster og Lolland. Det her projekt er jo en del af det samlede Ringsted Femern-projekt, som i virkeligheden betyder, at vi bygger en korridor ned til Europa, så vi kan køre det nye klimavenlige eltog hele vejen. Det kommer til at være en højhastighedsbane, hvor vi kan køre 200, måske potentielt op til 250 km i timen, og er jo, bliver jo en helt ny bane, som virkelig kommer til at forbinde både Lolland og Falster, på en endnu bedre måde med både resten af Danmark, men jo i virkeligheden også med Europa. Og selve tidsplanen med at lave hele projektet, hvordan ser den ud? Jamen det ser fortsat godt ud. Vi skal jo være klar, når tunnelen åbner, og udover at vi skal have bygget alle de elementer, blandt andet broen, som vi kigger på i dag, så skal vi jo have lavet nye signaler, og vi skal have elektrificeret banen. Og det har vi en tidsplan for, som vi følger, så vi skulle være klar, når tunnelen er klar. Har man været forbi Vendsysselsvej på det ydre Østerbro i Nykøbing, har man kunne se, hvordan man er gået i gang med at rive en af de fire blokke ned, som er dødsdømt. De smuldrer og er i dårlig forfatning. Det er for dyrt at renovere dem, og derfor skal de fjernes. I lørdags fjernede man det sidste af den første af blokkene, og nu venter de tre næste. Planen er, at der skal bygges lavere boligbyggeri, rækkehuse og den slags, som kommer til at rumme væsentligt færre boliger. De fire blokke, som hører under Vendersbo, indeholdt i alt 192 boliger. Det var de første blokke, som blev bygget i Lindholm-kvarteret. Sidenhen fulgte en masse andre blokke, også fra de andre boligselskaber i området, blandt andet Fjordparken og Nykøbing Falster Boligselskab. Nu skal vi med til Lolland Falsters erhvervspris på teatret i Nykøbing. Det er Business Lolland Falster, som står som hovedarrangør sammen med en masse sponsorer. Jeg synes, at det, der sker på Lolland Falster i øjeblikket, også med de mange nye arbejdspladser, kommer til, at der er også lokale virksomheder, der begynder at gribe de opgaver. Bare for at sige det lidt på selve Femernbyggeriet, der 65% af alt det arbejde, der foregår dernede, det er jo danske virksomheder, og rigtig mange er fra det østdanske område, og rigtig mange fra Lolland Falster. Vinder af Lolland Falsters erhvervspris 2023 er... De forreste rækker kunne se det. Der står Raskel. Jamen, tusind tak for den flotte pris, vi har fået her i aften. Og det skyldes jo ikke ledelsen her alene. Det skyldes jo også vores meget dedikerede og dygtige medarbejdere, som altid møder op på arbejde frisk og velvilligt. Jamen, det betyder rigtig, rigtig meget at vinde sådan en pris her. Det er jo en kæmpe anerkendelse fra lokalsamfundets side, at man bliver
først og fremmest nomineret, men også at man går hen og vinder prisen. Vi var også nomineret sidste år, der vandt vi ikke, der gjorde Frimandbiler, men i år har vi jo vundet, og det er kæmpe, kæmpe stort. Nu skal vi til Gallaprisfest i Maribo i restaurant Bangshave. Det var Lolland Kommune, som hedder forskellige personligheder, som har gjort sig specielt bemærket. God aften, mine damer og herrer, og rigtig hjertelig velkommen til Lolland Kommunes prisgala 2023. Den første, der kom på scenen og blev hædret, var Arne Olsen, som fik overrakt frivillighedsprisen. Det var Vibeke Grave, som overrakte den. Så vil jeg lige sige lidt om, hvad det er, der har begrundet, og hvad der står i indstillingen. Det er, at Sociale Arbejdsmarkedsudvalg, de har valgt dig, Arne. Og det har de gjort for dit store engagement og dit arbejde for at skabe liv og aktivitet i alle aldersgrupper i Holeby. Vinder af den ene handicappris er 365 discount Søllested. Og som der blev sagt lidt om i indstillingen, så får Coop årets handicappris for jeres sociale engagement og indsatser for inklusion. SEW North Filtration, de får årets handicappris, fordi I ser muligheder i mennesker med handicap og funktionsnedsættelser. Både ved rekruttering af medarbejdere til nye job og ved fastholdelse af allerede ansatte medarbejdere i eget job. Årets ildsjæl 2023, det er Karina Fredensborg. Skriver blandt andet, du er entusiast, der sprudler idéer, du er altid vedholdende musikalsk og handekraftig i forhold til at få ting til at lykkes, og du er en ildsjæl, der formår at smitte andre, som man selv tror, man kan. På den måde går fællesskab og trivsel hånd i hånd. Midt i november blev der afholdt en stor uddannelses- og erhvervsmesse på Uddannelsescenteret Campus Nakskov. Det var en samarbejde mellem uddannelsesinstitutionerne på Campus Nakskov, Jobcenter Lolland, Dansk Industri Lolland Falster og Nakskov Handel og Erhverv. Og det hele startede op med, at der blev budt velkommen i Nakskov Teatersal. Lige om lidt, så skal I ud og opleve mere end 60 forskellige stande. Det er kun nogle af dem, der kommer nogle flere på lige om lidt. Mange lokale virksomheder havde takket ja til en stand på messen for at tiltrække de unge. Men også alle uddannelsesinstitutionerne gjorde, hvad de kunne for at tiltrække de unge. Det er fantastisk, der er jo selvfølgelig er kommet så mange besøgende. Men jeg synes også, det er fantastisk at se alle de stande, hvor flotte og hvor meget der er gjort ved dem i de forskellige virksomheder, som er her. Og det tænker jeg egentlig er rigtig, rigtig væsentligt, hvis vi skal lokke folk herovre. Det er, at vores virksomheder og vores uddannelsesinstitutioner gør meget ud af de stande, så de er interessante at besøge. Og det skal de have ros for. Det har været super godt. I løbet af november måned begyndte julearrangementerne langsomt at snige sig ind på borgerne. Her er vi på Godsted Lund ved Midtlolland, hvor man skulle tænde det berømte lysgardin. Det er 6. år træk nu, og det er jo den største dag for mig. Så det, vi glæder os, der kommer forhåbentlig, nu har jeg ikke lige været med os i dag, men vi håber omkring 500-600 stykker, der kommer. I kølvandet på tænding af julebelysning på Godsted Lund fortsatte juletræstændingerne rundt omkring på Lolland Falster. Her er vi i Nykøbing, og vi springer hurtigt til Maribo. 2, 1. Efterfulgt af Saxkøbing. 2, 1. Og ligeledes i Nakskov. Og Rødby blev juletræerne tændt i løbet af november. Også i Stubbekøbing kom der lys på juletræet, og det var en dag i weekenden, hvor der var kommet sne. Og lige så idyllisk var det på Marielyst, hvor sneen også lå i flere centimeter, da man første søndag i advent tændte juletræet. Og tilbage i Nysted, hvor det berømte julemarked trak tusindvis af publikummer. Når man sådan kiggede ned af gaderne i går, der var der sorte mennesker, vil jeg nærmest sige. Altså, jeg har jo stået her de sidste 12 år. Så nogle år har jeg været alene, og andre år har der været lidt flere nede på torvet. Sidste år var det lidt en prøve. Der fandt vi ud af det 2 måneder før, ikke? Og her er vi så på godset Nykirstineberg, nord for Nykøbing, som for andet år i træk afholdt julemarkedet. I går har der været en 1.500, og der er så mange flere i dag. Ja. Det er en god dag i dag, vil jeg sige.
Og så forlader vi lidt julerierne og kigger nærmere mod et stort varehus, som skulle åbne den 1. december ved Nykøbing. Vi er 7.100 kvadratmeter, ungefær, måske lidt give and take, det er sådan lidt svært. Og der bliver vi 35 mand til at bemande det, cirka 16 fuldtids, og så en masse af de unge mennesker, som også kan komme ind og have et deltidsjob efter skole. Ja, lige nu, så går alle mine opgaver jo på at få styrket sammenholdet i byen. I løbet af december måned havde TVM en række julegæster i vores studie. Vi lagde ude med Mette Bakke Andersen fra Nakskov Handel og Erhverv. Og derefter den nye formand for Guldborgsund Teaterforening, Annette Markvartsen. Altså, det er mest bare udstilling. Også Dicte Stegmann, som er kendt for at lave sine flotte juleudstillinger i Nykøbing, inviterede vi indenfor. Og netop som vi var gået ind i julemåneden, kom der et tykt lag sne over Sydhavsøerne. Mest er der kommet på Falster, hvor vi her ser billeder fra Nykøbing. Men også i Maribo og Nakskov er der kommet en del sne. På torvet i Nykøbing havde Cityforeningen pyntet flot op med hytter og julepynt, og selveste julemanden kom forbi og talte med børnene. Det er en aftale. Meget, meget sygt, og tog til Kreta og tog til Spanien, og et rigtig meget, eller hamster. Og så er vi nået frem til det store årlige juleoptog i Sakskøbing Centrum. Man slog rekord i antal køretøjer, og som altid var der konkurrence om de flotteste og mest fantasifulde køretøjer. Er det svært at finde ud af, hvem der er bedst? Nej, det er ikke nemt. Det er ikke nemt. Så er vi nået til den sidste kåring. Og den sidste kåring, det er jo den mest fantasifulde indslag. Blandt dommerne var også regionsrådsformand Heino Knudsen, og han kunne afsløre, at det var lampemanden og hans køretøj, som var det mest fantasifulde. Også i Maribo var der samme dag optog gennem byen af masser af fantasifulde køretøjer. Man samledes på torvet, hvor der var uddeling af risengrød og slikposer, og så samledes julemandslaget. Og velkommen til Maribo Torv. Det er skønt at se så mange mennesker, også ude i Gerne. Og jeg vil også sige, at det var faktisk et rigtig, rigtig flot optog, vi havde i år. Tæt på jul blev der holdt en del julekoncerter i kirkerne rundt omkring på Lolland Falster. Her er vi først i Sakskøbing Kirke, hvor de lokale kor sang julen ind. Og vi springer videre til Våbensted Kirke, hvor Soul Invitation underholdt. Også på sygehuset i Nykøbing var der korsang. Det var det hvide kor, som sang i forbindelse med julegudstjenesten. Og vi slutter året, der gik 2023 af, med billeder af vores sidste gæst i studiet. Det var op til nytår, og det var Allan Jørgensen, som er fyrværker og kommer fra Nørre Alslev. Hvor at de store luftbomber, vi fyrer af, der kan der være helt op til 1,5 kilo krudt i én luftbombe. Og med billeder fra Sundby over Nykøbing slutter vi året, der gik 2023 af.
godt selskab, sådan vil man direkte kunne oversætte titlens på den næste melodi. Melodien er en gammel svinger, skrevet af den engelske kong Henry den 8. tilbage i 1600, mens han var ganske ung. Den blev meget populær i både England og resten af Europa gennem renæssancen. Som renæssancekonge forventede man, at unge Henrik, at han skulle mestre mange færdigheder, lige fra at fægte og jage til at digte, danse og spille musik. Henrik blev betragtet som en talentfuld komponist, og som meget andet af hans musik blev den formodentlig spillet sammen med mange af hans øvrige kompositioner ved officielle begivenheder. Men netop denne melodi blev hurtigt stjålet af den mere jævne befolkning og gengivet og fortolket på engelske værtshuse, på messer og ved andre folkelige begivenheder. Og måske er det netop derfor, at netop denne melodi har overlevet i 500 år. Selve teksten handler om at være et godt selskab. Og godt selskab har vi også i Samskøbing Tamperkorg og Brassbane. Vores venneforening gør, hvad de kan for at skaffe penge sammen til os. Og hvis man har lyst til at støtte dem, kan man melde sig ind i venneforeningen. Men man kan også lægge et valgfrit beløb i vores tromme, der man sælger ved udgangen. Her kommer vores fortolkning af lidt tidsfordriv i godt selskab, Carstam Liquid Company. Thank you.
Vi har gang i tidsmaskinen, vi kan nævne fra den store renaissance fra 1910 op til en af 1980'ernes største popkroner, nemlig Whitney Houston. Igennem 80'erne var 90'erne produceret af Cure and Kim Kids, som for eksempel How Will I Know, I Wanna Dance With Somebody, Then We Almost Had It All, I Will Always Love You, og We Will Be Good. Desværre fik Whitney Houstons eftermiddel et hak i turen på grund af hendes forvandling og øget stoppetro. Stærkt står måske hendes verdensdominans i 2009-10, som var præget af aflysninger og en Whitney Houston, som ikke havde op til forventningerne. Hun døde pludseligt og på mystisk vis i 2012. Men når alt det der er sagt, var Whitney Houston stadig en unik musiker med enorme hits og en fantastisk stemme. Og det er sådan, vi kan til huske hende for ældre tider. Derfor kommer her vores hyggeligste musikere og sanger. Thank you.
Og så er vi klar til at sige pænt farvel herfra til VM Lolland Falster. Vi er tilbage med nyt på mandag kl. 22. Og i mellemtiden kan du finde os på vores YouTube-kanal eller på vores Facebook-side. Tak for nu og på gensyn.